Jeg synes, det er spændende at gå i kødet på sådan et ret tabuiseret emne om at have et svært forhold til sine familiemedlemmer. Og jeg tror, der er mange, der kan genkende sig selv i det. Altså, selvom jeg ikke har oplevet noget sådan så voldsomt i mit eget liv, så er der stadigvæk en masse ting, som jeg kan tage med og genkende i min sådan egen familiedynamikker. Så indtil nu har det jo været sådan et meget tekstligt arbejde med sådan at forstå karaktererne og forstå deres relation. Og så har jeg snakket med nogen, der har det på samme måde, og som kan genkende sig selv i det her, for at vide lidt om, hvordan man reagerer. Jeg kan godt blive nervøs, men jeg bliver aldrig sådan lammet af nervøsitet. Det er mere sådan en positiv sådan spænding.